Jeg står ved Pfingstermuseet, den tidligere strafanstalt i Horsens, og her vil jeg fortælle om fange nummer 75, Peter Adler Alberti. Alberti blev valgt til Folketinget i 1892 og blev udnævnt til justitsminister i den første venstreregering, vi havde her i landet i 1901. Udover det, så var han også formand for den sjællandske bundestands sparekasse, og det er altså egenskab af formand for den her sparekasse, Alberti han begår sine forbrydelser. Han forfalsker en lang række underskrifter og svindler med bankens værdipapirer. Han låner også 1,5 millioner af statskassen, et beløb han ikke ser sig i stand til at betale tilbage. I sommeren 1908, der går Alberti af som justitsminister, og kort tid efter, der melder han sig selv til politiet for falsk bedrageri. Til et beløb, han selv vurderer til omkring 15 millioner kroner. Sagen mod Alberti den er meget kompleks, og den finder først sin afslutning den 17. december 1910. Her bliver Alberti idømt en tugthusstraf på 8 år, som han skal afsone her i Horsens. Efter dommen der bliver Alberti sendt her til Horsens, og han ankommer den 20. december 1910. Alberti han, bliver badet og vejet, og herefter der skal han iklæde sin fangedragt. Og der opstår et problem, for Alberti han har altså en størrelse, der er ret usædvanlig for sin tid. Han er 1,90 høj, og han vejer 139 kilo, og fængslet har simpelthen ikke en fangedragt på lær af den størrelse. Så Alberti han må altså begå i sit eget tøj i den første tid. Herefter der bliver Alberti til at arbejde, og han får arbejde ved en strikkemaskine. Men det bliver dog kun i kort tid. For kort tid efter han ankommer til fængsel, der bliver Alberti syg, og han bliver indlagt på sygeafdelingen her bag mig. Alberti han lider nemlig af opkast, svimmelhed og et permanent vægttab. Lægen han ordinerer Alberti en særlig forplejning for at modvirke det her vægttab. Han bliver blandt andet ordineret ekstra smør, sødmælk, blåbærsuppe. Men det hjælper altså ikke, og Alberti han taber sig fortsat. Og i den periode, at Alberti han sidder i Horsens, der taber han sig 65 kilo. I august 1912 der bliver Alberti overført til Hvideslyse Lille af helbredsmæssige årsager. Her bliver han indlagt på sygeafdelingen, og der tilbringer han den resterende del af sin afsoning. I august 1917 der bliver Alberti løsladt, og han bliver kørt til København, hvor han bosætter sig. Han bor i en mindre lejlighed resten af sin dage. Sammenlignet med sin tid som justitsminister, der lever Alberti et meget tilbagetrukket liv for offentligheden. I 1932 der er Alberti så uheldig, at han bliver påkørt af en sporvogn, og få dage efter dør han på Rigshospitalet som følge af sin kvæstelser.